Assenhaus, Ilas Lyk. Fra Falcon, med nummer 20, Oliver Christensen. Fra København, 5,55, Magne Bau. Sådan der. Nummer 4, fra Ejlum, Magnus Hansen. Fra Sorø, med nummer 06, Victor Rasmussen. Med nummer 10, fra Østjysk, Rasmus Lovflod. Med nummer 75, fra Drager, William Bol. Og til sidst, med nummer 9, fra Kalundborg, Victor Bille. Så er der Rasmus Lovflod, der har tredje plads. Og så har vi